Jeg bringer hende blomster på en klar og solrig dag, hvor skyerne står på himlen. Vinden er kølig og svag. Når du har kamera. Jeg har købt hende et par roser, som jeg ved hun bedst kan lide. Fra gaden, hvor hun lod mig løbe lykkelig ud i det fri. Jeg bringer hende blomster. Hej. Det var godt at få besøg igen. Skal vi købe og kigge på den blomster? Det er blomsterne. Alle dem, der er solgt. Både små og store. Hun har fulgt mig så langt. Jeg mindes fra mit første åndedrag. Og hun er hos mig nu, hvor jeg bringer L, første, anden, tredje, H. Første A, B, C, D, E, F. Første, anden, tredje, fjerde, femte, I, Z, E, Ø, H, E, H, E, H, Ø, H. Første, anden, tredje, fjerde, S, T, U, V. Første A, hvad? Første, anden, G, H, I, J, K, L. Første A, B, C, D, E, F. Første, anden, tredje, fjerde, femte, Z, E, Ø, for. Første, anden, G, H, I. Hvad får jeg? Er det jeg? J. Hvad får J? Er det rigtigt? Hvad får første A, B, C, D, E, F. Første, anden, G, H, I. Hvad får I? Første A, B, C, D, E, F. Første, anden, tredje, F, for. Første A, B, C, D. Første A, B, C, D. Hvad får I for det? Er der mere på sætningen? Du vil spørge, hvad vi får for det? Hvad vi får for det? Nogle kunder betaler godt, og andre kunder, det kender du, de betaler næsten ingenting. Tilværelsen var styret af det indre liv. Hvert menneske havde sin del i dæmoniske og guddommelige kræfter. Følelser og stemninger gav livet inderlighed. Digtere, billedhugger og troubadurer var dagens idoler. Et nyt skuespil var en heltegerning af større værdi end en sejr på slagmarken. Det skræmmende, men også æggende, var den ukendte verden uden for Thalasses. Middelhavs lysende kyster, fremmede riger fyldt med sylfider, undiner, frakker og andre frygtelige væsener. Der fandtes menneskelignende dyr, der levede i evigt sne og is, mens andre boede i oceaner af sand. Verden borte fra Hellas var farlig, uopløst og frastødende. I de øjeblikke, hvor jeg vandrer mellem søjlerne i Varses, føler jeg et savn. Det ukendte, eventyret eksisterer ikke længere. Den indre magiske og magtfulde dimension er gået i glemsel. Sådan tænker jeg, når jeg er på ferie, og når hovedet ikke er fyldt med potteplanter og aftaler. Liljerne. Er det du har? Ja. Det er flot. En gang blomsterhandler, altid blomsterhandler. Ja, det tror jeg på. Tusind tak. Ja, selv tak. Tak for besøget. Det er dejligt. Jeg kunne komme forbi. Måske æbler og køre dem herude. Ja, det er bagved, det er det. Om der er også lidt plads bag dyrene. Ja, det er der nemlig. Har du? Tak for i dag. Og er der mere? Ja. Første A, B, C, D. Første D. Første, anden, tredje, fjerde, S, T, U, V. Første var. Første, anden, G, H, I. Det var. Første A, B, C, D. Første A, B, C, D. Dejligt. At. Første, anden, tredje, fjerde. Se dig.
igen. Det var dejligt at se dig igen. Ja, det var rart at se dig igen også. Tak for det. Så må I have god tur hjem, og så må jeg håbe, at Vio, han kan... Finder vi den korte vej dernede? Den korte vej, ja. Han kan guide den rigtige vej. Så vil jeg gå tilbage til arbejde. Jeg bringer hende blomster på en klar og solrig dag, hvor skyerne står på himlen. Vinden er kølig og svag. Jeg har købt hende et par roser, som jeg ved hun bedst kan lide. Fra gaden, hvor hun lod mig løbe lykkelig ud i det fri. Jeg bringer hende blomster for de ting, som hun har gjort.